Og der skal jeg lige love for, at der blev uddelt nogle håndmadder og alt muligt andet. Jamen, jeg var i Kosovo fra juni 2008 til december 2008. Albanerne ønskede at få flere folk på den anden side af Ibar River i de landsbyer, de havde derom. Og simpelthen, man havde sådan en fornemmelse af, at de prøvede på at føde serberne ud, fordi den serbiske befolkningstilvækst var faktisk lidt negativ, hvorimod den albanske, den var noget større. Og en af måderne, eller noget af det, der krævede, at de kunne udvide deres tilstedeværelse nord for Ibar River, det var jo, at de havde adgang til den infrastruktur og vand, som man nu har brug for, for simpelthen noget så simpelt som at drive husholdning eller landbrug, eller hvad det var. Så Mitrovicas albanske borgmester, han lavede et projekt, også støttet af FN, var det lidt mit indtryk, at man ville etablere en vandledning ud til de landsbyer, der lå langs floden derudaf, startende derfra, hvor jeg boede, og så ellers ud mod vest. Og det der var specielt ved de landsbyer langs floden, det var, at der, hvor jeg boede, det var en albansk landsby, og så den tilgrænsende landsby var så serbisk, så kom der en albansk og en serbisk og en albansk igen. Så det var sådan en etnisk opdelt, og der var ikke på nogen måde nogen blanding. Altså enten var man det ene eller andet, og der var ligesom en klar skillelinje. Man kunne også se det i byggeriet og sådan nogle ting. Så det var meget tydeligt, at det var adskilt. Det, der sker, det er, at de begynder lystigt at grave den her vandledning ned ud forbi, der hvor jeg bor. Og jeg kan ligesom følge processen, når jeg kører til og fra arbejde, hvor langt de så er kommet. Og på et tidspunkt, så når de så op til den serbiske landby. Og så kommer konfrontationen. Serberne stiller op med the usual thugs, bridge watchers, som de kaldes, store og brutale gutter. Og albanerne stiller sig op med de tilsvarende gutter af samme karakter og type på den anden side. Og der skal jeg lige love for, at der blev uddelt nogle håndmadder og alt muligt andet. Og de blev simpelthen skilt ad af fransk gendarmeri. Og så var der lidt franske fremmedlegionærer, som ligesom bare sad og kiggede lidt olden på dem, og så var der ligesom lidt ro. Og så går hele FN-apparatet jo i gang. Altså, når ligesom man får stoppet konflikten, så går FN-apparatet i gang og skal have løst det her. Og det, man skal huske på, når man siger FN og den blå elefant og det store kæmpe byråkrati, altså man er ligesom nødt til at forstå, hvad er FN's raison d'être. Og det er, at parterne ikke slås. Altså, hvor lang tid det tager at få løst en konflikt, det er sådan set bedøvende ligegyldigt. Men FN's raison d'être er, at parterne ikke slås, og de ikke slår hinanden ihjel. Det er ikke altid lige rationelt for sådan en nordeuropæer som mig at forstå det. Og der gik faktisk lang tid, før jeg ligesom accepterede den præmis og forstod det. Og jeg tror, inden blev det på det, at vandledningen blev etableret, men der var jo lange forhandlinger, og der har sikkert også været noget til dig og noget til mig, før at det ligesom kunne lykkes. Men det var ligesom der, det gik op for mig, hvad det her FN det egentlig går ud på. Ikke? Hvor det ligesom er den buffer, der gør, at parterne ikke går ind. Altså der så man hele FN-apparatet. Stans, altså ligesom det første hjælp, ikke? Stans ulykken. Og få parterne skilt ad. Og så går vi så ind massivt diplomatisk og får talt med parterne, høre hvad det er, de vil, og høre hvad det er, de andre vil, og prøve på at finde nogle kompromiser, der gør, at vi alle sammen kan komme videre. Og det kan godt tage lang tid. Det kan tage rigtig lang tid.